Hej, så blev min hjemmeside færdig, lacorque.dk, min nye vinhandel på nettet. Inde på min side, der har jeg omkring 10-12 vine ad gangen. Vine, som jeg selv har fundet, og vine, som jeg synes personligt rigtig, rigtig godt om. Derudover så har jeg lavet en ret med en opskrift til, der passer til hver enkelt vin. Det er vine, der løbende vil blive skiftet ud, så de hele tiden passer til sæsonen, og der vil selvfølgelig også komme nye opskrifter til, som også passer til. Derudover så vil jeg lave nogle små videoer til dig med lidt små kokkefif, både her på Facebook og inde på min hjemmeside, så tag og kig derind. Allerede nu her mellem jul og nytår, så vil jeg lave et par videoer til dig, så du kan få lidt fif til lidt nytårsmad. Så håber du vil følge med, og rigtig glædelig jul.